Hvad så allesammen? Velkommen til Kraus FIFA. Velkommen tilbage til episode 5 af min Wolfsburg karriere mode. Jeg har altså ikke oplevet noget af den i lang tid faktisk. Generelt FIFA, det har været lidt stressende med noget Q&A og så videre i stedet for. Så yes, men nu er vi så endelig tilbage på sporet, så yes. Lad os bare komme direkte i gang. Vi skal altså igennem vores allerførste europæiske kamp her mod selveste Juventus. Det bliver altså en rigtig svær kamp, og ja, jeg skal lige sige, der står også godt nok professionelt op i der står jo spiller på professionelt. Jeg spiller altså den her kamp på verdensklasse, bare rolig. Jeg gik ind og ændrede det bagefter, da jeg nemlig også først mærke til det, så bare rolig. Men yes, det skulle altså vise sig at være en meget, meget spændende kamp. Vi starter altså herude med Pogba, der dribler lidt ind her. Sætter den der videre til Morata, han prøver altså med et lidt-agtigt akrobatisk spark der, men heldigvis redder vores målmand, altså den der. Så prøver de igen, her er det Marquisio, der skyder, og igen er der vores målmand, der pakker den lige forbi stolpen. Jeg troede så faktisk, at den gik ind der, da jeg så den første gang, men heldigvis for os går den altså ikke ind, og så står den altså 0-0 ved halvlejen. Og her er det så, vi går ind, og vi laver lidt ændringer. Først vi kan se, den her formation, den virker sgu ikke så godt, fordi vi var maksimalt presset her. Vi havde ikke en skid faktisk at byde med. Så vender den altså i stedet for til en 4-3-2-1, og så sætter vi lidt ekstra forskellige spillere ind her. Vi kan se, rykker lidt rundt på formationen, og så må vi ellers se, hvad der sker derfra. Først piller vi altså, Kruse ud her, og så sætter vi altså Guila Vuki ind på CDM, eller på CM, og så sætter vi altså Kaiser, vores nye indkøb, op på venstre angriber der, og ja, her er det så Kaiser, vi har skiftet ind. Lægger den der videre til Guila Vuki, som vi også lige har skiftet ind. Han dribler altså ind i banen der, kommer godt rundt om forsvaret, og så bliver han altså fald der ind i feltet. Så det er vores to spillere, vi lige har skiftet ind, der er sammen om allerførst, lige når vi giver bolden op i anden halvleg, at vi altså får et straffespark. Og I kan altså se her på langsom gengivelse, det er altså rigtigt dømt af dommeren, det Pogba går, når det lægger en hånd i ryggen på Guila Vuki der. Og så får vi altså et straffespark, men desværre, så brænder vi altså. Vi skyder altså lige på, og Buffon, han står altså bare iskoldt inde på midten og redder den bold desværre. Men vi giver ikke op af det. Her er det Buffal, der kommer ind og takler. Kommer godt ind til bolden der. Prøver at dribble ind i banen der, men han bliver altså taklet. Og vi får altså et frispark på kanten af feltet. Også et gult kort til Marquisio der, som vi kan se. Og så er det altså ellers Rodriguez, der går ud til at tage det frispark der. Han skyder den ind over der. Buffon kommer altså ud på at få til den, men det er altså Keita, der samler den op ud på kanten af feltet, skyder, og bolden går altså simpelthen ind i kassen. Det er Keita, mine damer og herrer, som er vores nye indkøb. Allerførste kamp skifter ham ind i en europæisk kamp mod selveste Juventus. Og så scorer han altså bare ind i en kasse der. Vi kan se vores fans, den ene afdeling af stadion der, helt op at køre selvfølgelig. Og det er faktisk, ja, jeg ved ikke hvordan, han kommer åbenbart til bolden der, og så bliver den der også rettet af. Fuldstændig heldigt mål for os faktisk. Vi kan se den i langsom gengivelse der, at den altså lige bliver rettet af der, og så går den altså ind til 1-0 til os. Og vi fortsætter selvfølgelig. Her er det Florenzi, der sparker en bold op til Keita. Keita ligger den lige af med hovedet til Poulsen, og Poulsen sætter den altså videre til Keita, der er stadig jagtet altså sit andet mål allerede i den der kamp. Han kommer altså godt ind i banen, men desværre for os, så får han altså ikke scoret. Så var det Juventus' tur til at lægge et pres på igen. De skal selvfølgelig også have nogle point med for den der kamp. Først er det altså Chiellini, der hælder den der lige forbi stolpen. Heldigvis for os. Her igen er det Khedira, der spiller ned til Alaba. Alaba spiller den videre til Morata der igen. Laver noget godt samspil her, altså Mora. Her er det Chiellini, der lægger den videre til Pereira. Han kommer altså godt rundt af mit forsvar der. Og der står han altså helt fri, Chiellini. Og han sparker den altså ind på stolpen. Og jeg sad bare virkelig og tænkte, damn. Fordi det var en kæmpe chance, de havde der. Og det med, at de lægger den indover, og han bare lægger den af perfekt til Chiellini på helt frit mål. Ikke offside eller noget som helst. Og så rammer han altså stolpen, og den ender altså 1-0 til os. Vi kan se, vores fans der er totalt glade. Og så zoomer altså også lige ind på Keita til sidst, som altså får scoret i sin debutkamp og giver sejren. Fuldstændig fantastisk. Og det er vi selvfølgelig meget glade for at se. Så yes. Vi hopper altså direkte videre. Nu skal vi ind i næste kamp i Bundesligaen, hvor vi altså også skal jagte en og vi altså også, jeg skal jagte en Champions League kvalifikationsplacering i hvert fald. Og vi kan så altså se, at vi sætter holdet her igen. Vi prøver med en 4-3-3. Og så sætter vi altså lidt forskellige mere reserveholdspillere ind. Vi kan se, at vi har Wissier på toppen og så videre. Vi har også Rodriguez faktisk, som altså starter her op på højre kant, vores unge talent. Vi har brugt en del kamp i den sæson indtil videre faktisk. Og igen her viser han bare, hvorfor jeg godt kan lide at bruge ham. Kommer altså rigtig godt under forsvaret der, lægger den af til Keita. Og Keita, mine damer her, for anden kamp i træk, så scorer han altså til 1-0 til os. Vi kan se Rodriguez igen her. Det er fuldstændig fantastisk at se den måde, han kæmper for bolden på. Lidt heldig, vi får den med igen, men Keita iskold sætter den der ind med højre foden. Og så står den altså 1-0 til os. Hertha Berlin, de fortsætter altså med pres her. Vi kan se, det her er det først Ben Hatter,
eller Hartina, der ligger den der ind over til Kalu. Heldigvis får vi altså blokeret bolden, når den går kun ud til Jørnes Bak. Så er det vores tur igen, og det er Keita igen til at hoppe og lave, lave nummer med Hertha Berlins forsvar. Her sætter altså hele forsvaret af, fuldstændig alle i Hertha Berlins forsvar, og alligevel så når målmanden altså lige er reddet i sidste, som aller sidste mand. Uheldigt for os, men godt taget deres målmand selvfølgelig. Her er det så Hertha Berlin, vi er lige gået i gang med anden halvleg, og prøv at se det fantastiske spil, de laver her. Bum, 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 bum. 1-1 står den altså der. Jeg var fuldstændig målløs, da de scorede det her mål her. Det må jeg indrømme, det er fuldstændig fantastisk, og det er bare den klasse, vi ser, der er på verdensklasse, også når de spiller. Altså, det ser så fantastisk ud, det der. Og det der mål, det var jeg i hvert fald personligt helt vild med. Selvom det selvfølgelig var ærgerligt, vi lukkede et mål ind der. Men sådan er det. Her er det Hertha Berlin igen, der får en chance på kanten af feltet. Det er altså, Hegler, der sparker den der bold. Langt over mål heldigvis for os, men det var en stor chance alligevel. Her er det så Hertha Berlin igen, spiller sig fuldstændig fantastisk gennem vores forsvar, vi kan slet ikke følge med der. Og så får de altså et straffespark. Jeg vil lige se den på langsom gengivelse, fordi jeg synes, det var meget tyndt, dem der dommeren der. Vi kan faktisk se det. Det er derude, altså, kommer jo bare for at blokere bolden, og så løber han rent faktisk ind i min spiller, og det synes jeg var lidt uheldigt. Og lidt træls, dem der dommeren, men ja, sådan er det jo. Og så scorer de altså til 2-1 her til Berlin der. Der er vi selvfølgelig lidt uheldige, men altså, sådan er det jo. Selvfølgelig. Så, yes. Vi fortsætter altså, vi skal selvfølgelig ikke give op her, men det er altså faktisk Hertha Berlin, der løber ud på kanten her. Behrens, der løber, sætter den der videre til Darida, der skyder, eller lægger den af, undskyld, til angriberen der, og han rammer altså stolpen heldigvis for os. Kæmpe store chance, de havde, og så ender kampen altså 2-1 til dem. Jeg må sige, det var lidt fortjent. Vi havde godt nok den der kæmpe chance med Kaiser, vi skulle have scoret til 2-0 i første halvleg, men sådan er det jo, når man ikke bruger sin chancer ordentligt, og så ender den altså 2-1 til Hertha Berlin. Ærgerligt nederlag, vi får på os her, og det er selvfølgelig ikke en kamp, vi vil tabe som normalt, men altså, ja, sådan er det jo. Vi kan se, vi ligger stadig nummer 5, det er stadig en fin placering, og vi skal altså møde selveste Bayern næste kamp. Det bliver en utrolig svær kamp, så ja, vi må selvfølgelig håbe på det bedste, men hvis vi kan få den sejr, så ser tingene lige pludselig okay ud igen, så yes. Det var så det for den episode her, så ja. Så er det rigtig sind, andre siger end at tusind tak fordi I er sammen. Husk at like videoen, hvis du nyder den. Subscribe, hvis du vil se mere. Og vi ses.